var... Ja, sådan der. Hallo, hvad så der? Hallo. Hvad så der? Hvordan... Hallo, hvad sker der, G? Hvad sker der? Ja, what up, man? Er du en ægte gangster, eller hvad? Hallo, prøv at sige, du skylder mig penge, Franke. Er du klar over, at du skylder mig penge, Frankie? Du tager det... Nej, sluk! Du tager det film. Det er really på YouTube. Ja, på YouTube. And I kill for money. But you are my friend, so I will kill you for nothing. Okay. Hvad då, grandpa? I'm the grandpa gangster. Ej, Høgge. Cut! Kan du ikke prøve at rappe et eller andet? Så. Det var det. Nej. Okay, så prøv at tage det af, og brillerne, og så prøv at tage trøjen af, fordi så kan vi se, hvad der gemmer sig indenunder. Lige som om man ikke vidste det, var. Jeg synes faktisk, den klæder meget. Se! Det var en abe, der gemte sig indenunder det. Det var, der kom en psykolog ud af gangsterpuppen. Ja. Men han er ikke kommet ud af skabet den. Nå, okay, det håber jeg heller ikke, du gør. Det vil i hvert fald være ret sent. Ja, skål. Skål. Og cut. And cut.